Altså, Kevin, jeg tror virkelig bare, du er så pisse sej. Alle synes, du er en taber. Du har ikke nogen venner. Der er ikke nogen, der gider være sammen med dig, mand. Hvad fuck snakker jeg om? Lad mig nu bare være. Og så er du en klam vegetar, din der. Der er ikke nogen, der gider være sammen med dig. Så er det den her. Så kan du blive stor og stærk, en idiot. Hey, hvad fuck skal du have, var? Er det ikke din mad? Hvad fuck tror du selv? Skal du ikke så spise det måske? Vil du have en ordentlig proteindressing med, var? For helvede. Hvad fuck laver du? Kom, vi skrider. Det her er ikke sidste gang, Kevin. Du får læse kraften med, min lillebror, okay? Kom, fight for helvede. Skrid med jer, Vi skrider. Fuck dig. Er mor og far taget sommerhus? Ja, de har kørt. Jeg fandt nogle penge på vejen og købte en orange farve, du snakker om. Men du fandt den. Har du stjålet den? Kan det ikke være lige meget? Jeg tænker, vi kan tage ud og prøve den i aften. Det er jeg faktisk lidt at fortælle dig. Jeg har en aftale med en pige her i aften. En kæreste? Mener du en kæreste? Nej, jeg har ikke fået en kæreste. Er det en, du lige har mødt? Jeg troede, vi havde en aftale. Det bliver en sudmej den her gang. Tænk noget at spise. Jo, tak. Et stykke brød. Det lyder meget lækkert. Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle dig. Ja, du kan fortælle mig, hvad du vil. Du må love mig, at du ikke fortæller det videre. Selvfølgelig. Det handler om min far. Han drikker en hel del, og det er tit gået ud over mig. Det lyder voldsomt. Er du okay? Så I snakker ikke sammen, eller? Jo, i perioder. Så du skal bare vide, at jeg altid vil være her for dig. Hej, er du Kevin? Adam har fortalt mig om dig. Kevin! Kevin! Hvorfor føler du sådan? Er hun ikke lidt underlig? Nu må du tage op for det ordentligt. Er det så bare i aften kl. 7 af? Så kan jeg tage en film, og så kan vi bestille noget mad eller sådan en eller anden. Anna. Hvad fanden er det? Jeg har ikke gjort noget som helst. Hvad har du gang i? Hvorfor hænger den der? Jeg har ikke gjort noget som helst. Har du sagt det til nogen? Nej, selvfølgelig har jeg sgu ikke fortalt det til nogen. Hvorfor hænger den så der? Det ved jeg da ikke. Jeg har ikke gjort noget som helst. Anna, lad nu være. Anna! For helvede. Nå, står du der? Ja. Kan du også det her? Nej. Hvad er der? Tror du ikke på mig? Hvad fanden laver du? Hvad fanden er du ude på? Det er ikke mig. Det kan ikke være andre end dig. Hvad fuck har jeg gjort dig, var? Er det ikke indlysende? Fuck dig, den dumme tøs. Okay, det var mig, der lavede den tegning. Hvorfor vil du ødelægge det for mig? Hun har slået op nu. Jeg ved det ikke. Jeg tænkte mig ikke om. Fuck dig, lort graffiti her. Vi er færdige med hinanden. Jeg troede, vi lavede ting sammen.
Hej Anna. Hej. Hvad er det her for noget? Det ved jeg ikke. Jeg har fået et brev fra dig. Jeg har ikke skrevet noget. Jeg fik noget troet fra dig. Jeg har ikke skrevet noget som helst brev. Jeg vil så gerne have en forklaring på alt det, der er sket. Hej Kevin. Anna og jeg vil snakke om, hvordan har vi skolen? Og så tænker vi også på, om du vil med ud og male her i weekenden. Og selv sammen. Står du frisk på det? Og forresten, kan du noget til det her?